Klar? Ja, så man tror jeg. Velkommen til Bloom Festival, Søndermarken. Solen er lige kommet. Det er lige regnet, lige skyllet væk, lige blevet frisket op. Folk begynder at komme. Og det kommer over seriøst, barn. Jeg har lige mistet lyden, kan jeg høre. Frigiver. Så en muskel der, som vi lige løsner. Eller lige det værste vand fra. Og så går du ind her, hvor der sidder en muskel mere. Løsner. Og så vender du den lige om. Således. Der er du en dejlig, flot, fin dansk østers. Mikkel, come and look at this huge mushroom. Hey. Oi. It's amazing. Beautiful. This is from Funga Farm. Funga Farm. That's like the Oyster mushroom. yeah. It's like almost like a steak. Yeah, exactly. Veggie steak. Ja, fordi jeg Må vi lige sætte den op? Jeg håber, jeg kan snakke noget. Du sgu helt lortet i. Ja, det var lige nemt at stemme lige her. Netværke lidt måske. Det er jo. Håber jeg på. Jeg læser noget, der hedder event. Det ser flot ud. Tak så. Jeg åbner ind og drikker lige en tår. Nej, lad os droppe det. Godt. Kommer lige lille ud. Altså den er virkelig dumb it down. Ja tak. Fedt. Med lidt snille, få kniven ind. Og presser let. Og når du møder lidt modstand, så giver du lige sådan en enkelt af dem her. En enkelt af dem her. Lidt af det her. Og en syren. That's it. Og når vi begynder at få travlt, så putter vi også væskerne på. Men sådan er det godt, at vi er klar. Så giver jeg lidt hyldeblomsaft. Og en lille smule olie. Og det er virkelig bare et par dråber. Det ser ud som om, at det er vigtigt, at det kan måske være godt at springe morgenmaden over. Ja, det er forkert. Ja, hvad siger du til det egentlig? Nej. Jeg har ikke nogen sodavand på. Desværre ikke. Ikke her, nej. Der er lidt flere mennesker i dag. Har du lidt tømmermænd? Out of this explosion of the Strait of Hormuz in the Persian Gulf. Hej så. Worst oil prices. Hvad så smykket? Hvad skal vi bruge? Vi skal bruge et glas vin. Vi skal bruge en glas vin. Og vi, Se, der er noget hvid, noget bobler, noget orange, noget rødvin. vi laver østers, så vi skal bede om noget, der Noget, der passer til os. noget, der passer til østers. Og noget, der passer til østers med gran, hyldeblomst. Og vi er jo på Rosford nu. En institution. Vi skal være klar med glassen. Ja tak. Det er Moussak. Moussak er sydfranske druer. Ja. Meget klar. Ja, så man tror jeg. Perfekt. Meget klassiske druer. Den er blevet ved. Som er bekendt i Bassin d'Arcachon, til hvor mange øster kommer også fra. Ja. Det er fra La Sorga. Den hedder Désolé, som Yes. er undskyld på fransk. Ja, Det er tak. også lidt det, de så, hvad der sker. Derfor siger han undskyld i forvejen. Lige til at starte med. Skål. Du får det der ret søde, som tror jeg vil passe ret godt med hyldeblomsten. 100%. Ja, 100%. Og lige syren, der lige skaber igennem. Ja, tak. Super nice. Ja. Super lækkert. Tag det der med til drengen derovre, så kan de åbne lidt hurtigere. Ja, tak. Tak. Det er fedt. Tak, min ven. Det er sgu meget godt, det her.
Selv tak. Så helt forfra så, eller bare køre videre? Du må meget gerne gøre det sådan forfra. Yes. Det her, det skal du bruge til at anrette dine østers. Jeg er klar nu. Hvis du vil kigge ind i kameraet, når vi starter. Vi tager lidt af de her fermenterede rabarber. Hvordan går det her? Hvad er det? 200 mere. Hvor mange er det så i alt? Så er der 850. Jeg tænker, det er fint. Ja. Alt er preppet og ordnet til hele vi skal bruge. Altså, ja. Men det er bare og forsvinde i skrivningens kompost. En knap til en enkelt østers. Er det noget, I gerne vil? Ja, det går bare. Can I see what we make? Yeah. What are you doing? We're doing a Oi. Mexico City taqueria, Yes. but just greens. That means vegetables, mushrooms, flowers. It's like Nice. twisted the concept of grilling meat and protein, Yeah. but in just vegetables. Amazing. And that's the concept. That's the concept. That's nice. Like taqueria, but all greens. Sweet. And then you're doing a lot of tacos and flowers and stuff. Flowers, we have huevo ranchero, Yeah. fried egg, cheese quesadilla, that is the same, and veggies. It's nice. Full veggies. Amazing. I asked to bring oysters, they said, no, you can't repeat the same. No, exactly. And they say, it's been coming. I said, no, Ja. better not. Det er bare, du må ikke spille for meget. Okay. Så bare lige sådan her. Okay. Ja, og så kører du bare som sådan en slange rundt. Så du holder. Så du ikke... Og ikke på den hvide du. Lige præcis. Men jeg beder med en grøn olie. Sådan der. Skal vi se, om vi nåede det til tiden? 5 minutter før. 5 minutter før. Men prøv at, det er jo, altså, men ved du hvad, det er faktisk kun godt, fordi enhver festivalsarrangørs drøm, det er, at der lige bliver regnet. Så lige renser luften. Ja. Støvet ligger sig. Vi kører en renser, ikke? 5 i, vi åbner. Nå, skal vi lige høre, hvad drengen siger til det? Boys! Skal vi lige smage den nye vin her? Den hårde kerne, der står henne. De har stået her i 8 timer. De har ikke sagt et ord. Men dejligt. Ja, vil du lige smage her også? Nej, så kommer øl. Inden du smager øl, skal vi smage vin fra Rochefort og Rochefort. Som var lidt tanken skulle passe op med Østersen. Når vi har fået nok af de her dejlige champagneøller. Det er virkelig lækkert. Ja, det smager godt. Det er virkelig godt. Må Egil også lige smage den her? Og det er juicy, det der. Den flyder bare is her. Ja, klar bare. Yes. Bare tage lidt mere. Så er det ikke fint det her. Så er der Østers. Skal du smile lidt også, Jonas? Lidt, Ja. godt se dig glad. Vær lidt glad. Ja. Jeg har været lidt... Ja. Ej, det forstår jeg godt. Det er fandme også noget. Jeg virker meget sur. Nej, overhovedet ikke. Men nej. God note. Bornholmske grankogler, ikke? Det vilde ved dem her, plukker dem lige tidligt forår, og så er der sådan helvedes arbejde med at bare stå og balancere dem 7 gange. Så ned i vand, koge op, sigte fra 7 gange. Bagefter så er bitterheden sådan næsten helt væk, og så op i sådan syltelag, og så ligger de bare og bliver sådan lidt citrusparfume. Jeg vil ønske, I kunne dufte det her. Og det er jo selvfølgelig lavet til den her 10-års jubilæumsøl. Simpelthen øl brygget på champagnegær. Så en øl, der er sådan lidt citrus, meget let gylden, lidt parfumeret, så nærmest vinøs i det, på grund af champagnegæren. Og det er så ligesom lavet til den her østers med de her grankogler og parfume for hyldeblomst og fermenteret rabarber. Så du får alt det her salte, det mineralske, det parfumerede, cremet fra lidt urteolie. Det smager godt. Skal vi bare lige åbne og plate 1200 østers?
summer på Bloom. Det bobler på Bloom. Det er jo det, der lidt er... Det bobler på Bloom. Gode ser de ud. Knock, knock. Hello. Hello. Hey guys. Hello. We have some oysters for you. Wow. We're not tired of oysters, but super hungry. It's good because we already made prepared for you. Amazing, amazing. Can I give it to you? Put them here. Oh my god. So this looks- original option. Yeah, We call it matter. It's plant-based. yeah. It has potatoes, oats, lupin, and beetroots, and tastes really amazing. Wow. And of course, you can try other locations, and you can make any kind of burger vegetarian. Amazing. It's really good, and I hope you're gonna enjoy it. It has pickles, onions, and of course our special sauce, gasson sauce. Der er også en til dig, Mikkel. Bare rolig. Ja. Skal vi lige... Cheers. Thank you so much. Thank you so much. Thank you guys. Can we eat them? Or? Take an oyster. It's for you. Eat it now while it's cold. Altså, det ser sindssygt lækkert ud i hvert fald. Tak. Den ligger fokus Ja, den lægger fokusen her, ikke? Jo, jeg skal lige... Der er ikke nogen, der skal blive bims her. Vi skal hygge os. Celadon her. Yes. Plated østers her, og ikke plated østers. Ja, tak. Og så er der is her. Sweet. Det er et dejligt system, Basse. Ja, det synes jeg også. Er du på sådan en her, Hjalte? Nu eksperimenterer vi. Smid lige 2 natural deroppe. Reglementet støtter Pink Oysters. Reglementet støtter Pink Oysters. Reglementet støtter Pink Oysters. Og vi hader Gammel Centerrum. Enormt smagsfuld. Det er sådan, god damn, den er god. Helt vildt god. Det der gratin, eller hvad det hedder, det smager helt vildt godt. Nærmest drik den, men tyk den. Den smager virkelig godt. Det smager lidt af... Det er slet ikke så havagtigt, som man ville tro, eller så fisket. Det smager lidt af syltet agurker. Ja, lige præcis. Men Det, også, det synes jeg helt sikkert også. Var det hyldeblad? Nej, det var det ikke. Var det? Jo, det tror jeg gerne. Det kunne sagtens have været. Men ellers så smager det jo ikke af andet end... Det er sådan frisk kødfuldt på en eller anden måde. Ikke så havagtigt, som jeg vil, som måske nogen kunne frygte. Det smager virkelig godt. Ja, Ikke fisk, en sommerforfriskning, Ja. der ikke er fiskeagtig. men også Jo, kun på en god måde. mildt ubehageligt. Jeg føler, at det var en fornøjelse through and through. Man vil gerne have en mere. Måske 2, men ikke. Eller 50. Det var fordi, skal huske at smile. Fantastisk. Jacobsen har lavet den her fantastiske øl med champagnegær, som vi har lavet en østers til med hyldeblomst. igen, undskyld. Og skal vi lige teste den? Det holder. Så kom forbi X-Bar. Ja. Fra kl. 16. Ja. Og hele weekenden. Kan vi klippe det til, eller er det forfra? Lidt forskelligt. Lidt rabarber, lidt ramsløgskabers, lidt nobeleskud. Kommer der lidt sirener her på toppen. Så er det færdiggjort med hyldeblomsted, gør en lille smule grøn olie. Hele ideen er jo, at øllen den er også lidt nedtonet, så der er plads til alle de her smagsoplevelser, man får på den der en lille østers jo. Så synergien giver bedre mening, hvis man får det sådan. Ikke? Vi er jo totalt godt nede lige nu. Help the flower.
Er det alge lavet på hyldeblomst, eller inficeret efter? Ja, ja. Så plukker over på Bornholm, og så er det stået i et år. Så plejer at plukke det, lad det stå et år, så når det propper ud igen, så er det tid til at spise det igen. Perfekt. Har du prøvet det? Ja, jeg har lavet østersen til øllen, så det var der designet, så jeg har smagt rigtig mange af dem. Ja. Og justeret og fermenteret. Er det danske østers? Ja, dansk fra Rømø. Okay. Eller så en østers derop, og så går man bare i krig. Ja, i 3, 6, 9, 12, alt afhængig af hvor sulten man er. Hvor sulten. Yes. Skal man sluge det, eller bare... Nej, du skal sikkert lidt på det. Jeg synes det er lækkert. Du kan ikke lide det, eller hvad? Jeg er ikke fan, vel? Men det går. Ej, hvor godt, mand. Jeg sælger dagens første 12, men godt. Fungerer det? Nice, tak skal du have. Wow. Velkommen til Bloom X-Baren. Vi står klar fra kl. 16 af, hele weekenden, med østers. Danske østers med fermenteret rabarber og gran. Smager rigtig godt her under trækronerne. Skål! Fedt. Den synes jeg var der. Den var Det var nice. kanon. Jamen, så tror jeg... Bloom er en blomst. En venlig overtagelse af verden. Bloom er en blomst. Som fornyes skov. Og alt det andet, som står i ordet Bloom. Kom. Vi skal lige overse på en rigtig fed ting, som er lige i stil med alt det her metal. Det er sådan lidt kontrastet til midt inde i skoven. Så er der selvfølgelig bare sådan en kæmpe, ja, hvad skal vi kalde den? Hoppebog for voksne. Rhubarb, pine, elderflower. The first thing I felt was the elderflower is really good. Usually it's with lemon, but it's really good. Yeah, I mean it. You can try it. Nice. Go for it, team. Go for it. It was really easy with the lemon, but now they put added more, so it's really good. Cheers. Oh, you just need to use your finger. Yeah, that's why I put it. Scoop it. Yeah, Yes. Yeah. Scoop it. Perfect. Amazing. Thank you very much. Thank you so much. Yeah, it's good. Try it. Thank you so much. Thank you guys. You want to try? Enjoy the festival. Thank you, you too, guys. Har du din burger? Gik det meget godt. Så har man den her østersmag tilbage, som der er salten for. Det er sindssygt. Dejligt.